Så har jeg været Netto, og jeg har lovet Amalie og Sofia en gave hver, en lille ting hver, fordi Amalie kunne ikke passe sin cykel hjem. Så Amalie synes jo, det var lidt surt, at hun ikke kunne passe den cykel hjem. Så den gav vi til Sofia, og så får Amalie Sofias gamle cykel hjem, fordi den er lidt for stor. Ja, men i hvert fald har I en cykel hjem hver nu, men altså... Amalie... Ja, jeg tror, Amalie... Men så har jeg købt to kinderæg til dem hver, og nu er Amalie måtte af med sin gave til Sofia. Mor. Ja, du kan forklare, Amalie. Og ved I hvad de her guldpinden er? De glimmertuster. Jamen, ej, ikke. Dem fik jeg også i gave. Prøv at vise, hvordan det så. Dem købte jeg i Fakta. Min har jeg ikke glimmer. 10 kroner i Fakta. Det var billigt. Hvor kan du se, at det glimmer? Må jeg se. Du skulle næsten hente et stykke papir. Ej, du kan prøve at tegne på pappet. Det var billigt 10 kroner i Netto, ikke? Jeg vil have lagt på et papir. Jamen prøv lige at tage den her, så kan de da lige se, hvis du skal tegne her på pappet. Nej, her. Okay. Så kan man bedre se. Hvad for en synes du, jeg skal tage? Det bestemmer du. Ja, det skal du bestemme. Ja. Den grønne. Ja, og vi har ikke engang... Har far børstet tænder på jer, Mads? Ja, og vi har ikke engang brugt dem. Hvad har I ikke brugt? De her. Nej, du har lige fået dem. Nej, jeg siger det til fans. Nå, du siger til fans. Ja, jeg har lige fået mit gave, ikke? Prøv at se, man kan. Du skal lige gå lidt. Grøn, den er flot. Er der lidt glimmer i? Det kan jeg godt se. Min har ikke glimmer i. Og lad os prøve med et lille nu. Hvorfor skinner Amalie så mine? Din skinner vel også? Nej. Er der nogle forskellige, jeg har fået købt? Ja, se. Mine mørke er hende så lyse. Prøv at holde den lige lidt stille, for det går altså lidt tid. Min skinner altså ikke. Inden kameraet lige kan vise det. Prøv at se, der er lidt glimmer i. Når man får et kinderæg. Hvis I sætter jer over ved bordet der, så kan I tage to æg hver. Men jeg skal lige se Sofias tusser. Jeg troede altså, de var næsten de samme. Jamen det er altså frost, og det der tøs. Nå. Og mine mørke er helt så lyse. Men har I husket at sige tak til mor? Tak. Kys mig, skat. Tak. Du er godt. Tak. Velbekomme. Det var fordi, du ikke kunne få din cykel hjem, ikke? Og vi orker ikke at sende den tilbage. Så sagde Amalie, så kunne Sofia få den. Så synes jeg alligevel, at Amalie lige skulle have lidt. Så sæt dig op ved siden af Sofia. Så kan jeg søde fan se, hvad I får. Nej, du skal sidde op på bænken, skal. Så I lige holder det ind over bordet, ikke? Det er altid spændende at se, hvad der er i kinderæg, ikke? Ej, jeg fik en elefant. Må jeg se den? Ej, den har du ikke i forvejen, vel? Nej. Det er puslespil. Nå, også puslespil. Ej, det er ikke altid, der er to gaver i. Ej, må jeg se din elefant. Den er da nuttet. Og en krokodille. Det var en god gave. Det var godt. Nu vil jeg prøve at åbne mit. Er det her mit? I fik to æg hver, ja. Jeg havde et kinderæggeskab, og så købte jeg bare 3 kinderæg, så er der 2 til hver. Nå. Åh, Malle. Jeg er næsten i støvs ud. Jeg tror, du skal holde ind over bordet. Nej, jeg har det stadig på min. Skynd dig tæt op af bukserne, inden det smelter. Åh, se vi. Du har meget. Lad os se. Hvad fik jeg med? Hvad er det? Jeg tror, det er en skildpadde. Nej, det... Den her har jeg set før, ikke Sofia? Ja. Hvad er det? Det er bare sådan en, hvor man kan sætte klistermærke på, og så kan man bevæge den der. Nå. Ej, se lige hvad jeg fik. Hvad fik du? Sådan. Hvad er det? En frø? Nej, en million. Nå, men jeg ser ikke så godt. Jeg må vist lige lidt tættere på. Se, mor. Åh, hvor smart. Man kan bevæge den. Nej, hvor sejt. Må jeg se, prøv at sætte den ned. Har I den i forvejen? Nej. Det var godt. Sofia har en i giraf. Se, vi gør sådan her. Er det det, den kan? Se derop. Nu skal vi... Hey, det er den, jeg har. Det ligner altså en, jeg har set før. Kan den? Nej, der kan være kan flue den ikke rigtig noget? Der er flue. Jo, man kan trykke den tilbage. Jamen, det... Sofia har giraffen. Må se. Sofia har giraffen. Man kan skyde fluerne. Nå, du skal skyde den der leguan ned. Eller hvad? Hvad er det for noget? Det er fluerne, man skal skyde. Mor, ja? Jeg har fået en elefant. Nå. Mor, klistermærker. Fordi der plejer nemlig at være klistermærker med.
Det ved jeg altså ikke. Jeg synes, der roder lidt på bordet. Ja. Så det ved jeg ikke. Her er det. Mor, jeg ved ikke, hvordan man kan skyde. Vi må spørge far. Jeg samler lige papiret op. Så spørger vi far, om han lige vil komme ind og samle. Så vi lige får styr på det. Det er min første gave. Det her var i hvert fald man skal altså ikke din elefant. Mor, det er altså... Det er noget, du skal samle, jo. Se. Og nu åbner jeg mit andet kæmpe æg. Ja, vi ser på det, Sofia. Jeg tager mit andet æg. Okay, nu åbner jeg med sit andet kæmpe æg. Jo, er der noget i der? Nej. Det er... Altså... Ej, det her... Gør... Hold det ind over bordet, Mal. Du får altså beskidt tøj, skat. Du tæpper chokolade hver gang. Ja, det er fordi, det er så hårdt. Så knæk det ind over bordet og læg det på bordet og tryk på det på bordet. Hvad er det? Må se? Det ved jeg ikke. Hvis du sætter den på bordet, kan jeg se det. Jeg prøver på. Kan man ikke trykke på den? Jo, den kan. Ah! Se det her. Jeg ved ikke, hvad det er. Nu, vi må se, hvad den kan. Jeg har da ikke fået en krab. Kan den hoppe? Ja. Og se, jeg fik sådan en. Hvad er det her? Hvad skal jeg lige se? Nej, jeg skulle godt. I skal ikke begge to sige, at I skal se den. Fordi jeg vil selv slet sådan på, før jeg ser den. Hvad er det, man skal med til? Nå. Hvor putter du klistermærker på? Ja. Jeg tror, det er sådan lidt opad. Se. Er det en, der går op? Ej, nu ser det flot ud. Det er pænt med klistermærke på. Ah. Er du sikker på, den kom, Thomas? Vi har brug for din hjælp. Åh, oh, den hopper helt derned. Nå, det er bare Sofia. Hun kan ikke helt finde ud af at samle. Det her kan du godt. Det er på hovedet. Oh, ja. Det her kan jeg ikke. Det her er fluerne til den. Nå. Er der sådan en brugsanvisning? Og så tror jeg, Malle, hvis du lige samler alt papir op, du ikke bruger at lægge ned i den, så bliver der lidt pænere på bordet, ikke? Så mens Amalie lige rydder op her, og Thomas samler, så vil jeg vise jer, at nu skal vi til at leve lidt sundere i hverdagen. I hvert fald mig og Thomas. Der er ikke noget, der hedder slik og kage og cola. Kun måske i weekenden. Så nu skal vi altså til at leve lidt sundere og få noget motion hver dag. Så lige om lidt, så skal vi motionere med Amalie og Sofia, der skal jo se at cykle. Og nu skal jeg lige se, hvad jeg handler ind. Jeg handler rigtig meget sundt ind. Så toskeroven, hvidløg, tomater, masser af kylling. Det er sundt med kylling. Vandmelon. Jeg elsker vandmelon. Champignon. Og så er der bananer og økologisk mælk. Skummemælk. Det federe ikke. Avocado. Så er der agurker og rød peber og salat og bær. Skyr og æbler. Og fuldkorns pitabrød. Det smager så godt med tun i og hytteost i. Og vindruer og hytteost. Det er sådan set noget af det sunde, jeg lige har handlet. Og så lidt usundt til Amalie og Sofia. Nu ved jeg, hvorfor at det her, at der er sådan noget her. Fordi det her hans hale, man kan vælge, om den skal lave med hale. Nå, det er en elefant. Nu kan jeg se det. Og så laver den med halen. Og så laver den med halen. Og selvfølgelig, Malle. Godt, du fik ryddet op, Malle. Nu kan man altså bedre se bordet. Det kan være, at I lige skal rydde det her op, Malle. Så kan vi bedre lige se, hvad I har. Ja. Nå, så skal du skubbe bagpå. Ej, hvad sjovt. Du vælte en. Den var god, Sofia. Mad. Altså, børn elsker jo kinder, ikke? Ja. Ikke? Med de der små overraskelser. Ja. Også da vi var børn. Men der ved jeg ikke, om det fandtes. Jo, det kan jeg da huske. Jeg husker guldbarne. Ja. Men jeg kan ikke rigtig huske dem. Nå, jeg kan godt huske dem. Mor, vil du med Lars kan med den her? Nej. Det er på vingeren. Ja. Har du prøvet at bygge det her? Ja, jeg prøver. Det er bare lykken med kinder, ikke hva'? Det er pudsel. Det er så. Det er pudsel, så er det perfekten. Ja. Skal det bare sådan. Og så laver du lige puslespil. Sofia, vil du ikke lige prøve at vise igen med den der, hvad den kunne? Så skubber du simpelthen den der sted. Mor? Ja? Vi to har det samme. Vi begge to har en elefant. Nå ja, det kan jeg godt se.
Det er meget sødt. Ja. Oh, det er sgu besværligt. Vil du sammen spørge til spil? Kunne du ikke finde ud af det, Thomas? Det er for svært. Er det for svært for en ung, smuk læge? Voksen læge? Ja, man skal måske lige sidde lidt med det. Nå, Malle og Fia, nu slukker jeg videoen, og så skal vi ud og motionere. Jeg skal lige se, hvorfor nogen man kan samle på. Okay. Af dem her. Ja. Og så skal vi se den anden. Der var nok nogle brikker. Mange er der noget? Nå. Samle. Eller rulle ind i papiret her i den her. Det kan jeg lige tjekke. Men Amalie, nu tror jeg, vi slukker videoen. Nej, jeg skal lige se. Nå. Det her. Man kan samle på dem her. Ja, nå, i kinderæggene kan du samle på dem her. Ej, hvor er det smart, du lige den viser der, det. Ja. Jeg ønsker, hvis jeg skulle vælge dem, så ville jeg have dem her, og det er denne her. Det vil jeg også. Prøv at trykke igen, så du kan vise, hvad den kan. Se, hvad den kan oppe. For, mor. Sejt, Malle. Hvad er det? Hold da op. Men prøv at se her. Så er der dem her, Amalie fortæller, at det er en elefant med hale. Der kan man samle på dem her. Men nu skal vi ud og cykle, ikke? Når vi lige har spist på chokolade. Ja, så skal vi altså ud og cykle, inden det bliver mørkt. Vi er langt bagud her i huset, og klokken løber fra os. Fordi vi står så sent op, så løber klokken altså bare. Nå, det må vi lige have ændret på. Så vi laver en video senere. Hej hej. Til lige hej hej. Hej hej.